Fortæl lige lidt om din blog. Ja. Jamen, min blog, Voksenlivsstil, den har eksisteret i 4,5 år, og der ligger over 800 indlæg derinde om alt muligt, fra skønhed, indretning, madopskrifter, bøger, mode, hvad der sker i mit lille liv. Så det er sådan en personlig blog med, hvad der nu lige optager mig. Der kan også være noget om kost og motion og sådan en helt sådan all-round livsstilsblog for voksne kvinder. Fordi jeg synes jo, der manglede en blog, til, som ikke var for de helt unge. Jeg synes egentlig ikke, at det er noget, de helt unge de skal sidde på alene. Og der kommer heldigvis også flere og flere af os mere modne kvinder, der blogger. Fordi vi har jo lige så meget at give til hinanden af inspiration. Og det er rigtig hyggeligt at lave det. Og så tilbage i maj måned, så sprang jeg så ud i at være selvstændig. Så jeg arbejder kun med min blog, og jeg har også en webbutik ved siden af. For tidligere var du faktisk i sådan meget mandedomineret verden. Ja, det må man sige. Jeg har været i meget mandsdominerede miljøer. De sidste 7,5 år arbejder jeg kun sammen med mænd i en ingeniørvirksomhed. Så jeg må simpelthen have haft et behov for det der feminine univers. Det skulle simpelthen bare det skulle foldes ud. Og jeg manglede det simpelthen også i min dagligdag. Fordi jeg går op i mange ting, interesserer mig for mange ting, læser, gør meget og er aktiv, og jeg synes også, det er det, der er vigtigt. Og bloggen går også meget på, at alder egentlig ikke er, selvom den hedder voksenlivsstil, så er det ikke alder, der er så vigtigt. Det er meget mere vigtigt, hvilken livsstil vi har, og vores personlighed og vores stil. Ja. Så kan vi blive ved med at være super spændende, selvom vi er 80. Ja. Ja. Det skal vi jo snakke lidt mere om, og I får også lejlighed til at stille spørgsmål til Jeanette sidst her. Og I får også lejlighed til bagefter at gå ud til Mette, som sidder herude på standen, eller pigerne, der sidder herude på standen, og få lavet en scanning af jeres hud, hvis I har fået mod på det. Mette kan nemlig scanne ned under hudoverfladen, så vi kan se, hvordan hudbarrieren har det, hvordan kollagenproduktionen har det, altså hvordan spændstigheden i huden er. Så I kan simpelthen få sådan et øjebliksbillede af jeres hud. Jeg tror, hun scanner her på armen. Det fortæller også lidt om maven. Bare lidt om maven. Men det vi skal høre dig fortælle, Jeanette, det er, at du har testet Prime Renewal, ja. Som er det voksne tilskud, kan vi godt sige fra MED. Vi må indrømme, at det er 50 plus. Ja, det kan vi ikke lige så godt få det fra. Nu siger vi det. Jeanette, du blev 50 her i april måned. Ja, ja. Ja. Og sådan ser du jo slet ikke ud. Oh, tak. Og det er jo blandt andet, fordi du er god til at passe på dig selv. Ja, det synes jeg. Hvad gør du sådan for... Jamen altså, jeg ser det som sådan en meget sådan all-round ting. Altså, jeg tror også, det er vigtigt, at vi har det godt med os selv, og at vi tænker positivt om os selv, og at vi selvfølgelig er i overskud, og det er vi ikke altid igennem livet. Vi kan have perioder, hvor vi er lidt presset, og så kan det være svært at ligesom finde overskud til at leve sundt og sådan noget. Det synes jeg egentlig, vi skal bære lidt over med os selv. Jeg synes, at det hele taget, at vi skal fokusere på vores gode sider. Og så bærer vi også os selv med stolthed. Hvis, i stedet for, at vi går med den der evige fortælling om, at så er der en rynke her, og en denne her, og et hår, der sidder forkert der, det synes jeg, vi skal lade være med. Det tror jeg er en vigtig ting i forhold til at holde sig selv godt. Det kommer også meget af, at man prøver at være positiv. Også der kommer skønheden jo også indefra, kan man sige. Men ellers så gør jeg der selvfølgelig også ting. Jeg lever sådan rimelig fornuftigt, men ikke fanatisk. Det tror jeg slet ikke. Det fungerer ikke for mig, men sådan rimelig fornuftigt. Jeg går op i kost, det synes jeg er interessant. Men ikke på den måde, jeg egentlig forsager noget, men jeg prøver at gå lidt udenom industrifremstillet. For meget industrifremstillet mad, for meget dårligt fedt, og for meget sukker, og for meget af det der industrislik, hvor jeg synes, der er rigtig mange hyggelige ting i. Men ellers så forsager jeg ikke rigtig mad på nogen måde. Jeg går ikke og småspiser hele dagen. Det synes jeg, det er en vigtig ting for mig. Men det er jo forskelligt, hvad der fungerer. Det er jo helt fungerer, hvordan man finder ud af ting, ja. Fungerer. Så er det jo vigtigt, at man får sin søvn, og man får dyrket lidt motion. Vi behøver ikke at være iron women, men at vi kommer ud og går en tur, eller løber en tur, eller hvad vi nu har lyst til, går til Zumba, eller hvad der nu passer os. Vi får vores nattesøvn, og så drikker jeg te. Ja, rigtig meget grønt te. Ja. Så på mange områder, du har jo også en langt yngre livsstil, end du egentlig er. Altså, du føler dig også yngre, end du er. Tror du? Ja. Jeg kan ikke. Ja. Jo, det tror, det tror jeg. Altså, jeg tror, jeg er nok aktiv. Altså, jeg synes ikke, der er nogen grund til at give op på at følge med på i alt muligt. Nej. Jeg interesserer sig for noget. Jeg prøver ikke desperat at være ung med de unge overhovedet.
Og så vil jeg sige, at jeg både hører P1, jeg kan slet ikke følge med på musik længere, og jeg er helt vild med at fodre fugle ude i haven, og jeg læser avisen hver morgen, så jeg er ret alderssvarende indeni, vil jeg sige. Der har du din 50 plus livsstil. Ja, det er langt over 50. Ej, så på andre områder, så synes jeg, at jeg følger rigtig meget med på andre ting, og så synes jeg ikke, at man... Jeg synes også, man skal klæde sig, som man har lyst, og hvad der nu passer til en, og klæder en, og der er ingen grund til at pakke sig selv sammen, fordi man bliver over 40, 50, 60. Da du begyndte at tage, vender vi lige tilbage til det her med en del, da du begyndte at tage dem, hvad var de første tegn, du ligesom kunne se på, at der skete noget i din hud? Jamen, der går jo lige sådan en 2-3 måneder, hvor man bare tålmodigt skal spise de der tabletter. Og for der er ikke afregning efter nu. Det er ikke sådan, at du dagen efter vågner op, og så er det bare... Det er ikke Botox. Det er det ikke. Men efter 2-3 måneder, stille og roligt, så kommer der nogle tegn i huden. Mine de første, det var sådan, jeg fornemmede en finhed i huden. Altså sådan i strukturen, den blev finere i det. Så når man kigger sådan op af kinderne især. Næste, det var, at nogle af de små linjer i huden, de blev mindre. For mig blev det ligesom kortere. De er sådan skrumpede lidt ind. Og det, som nok kommer sidst i hvert fald på mig, men som måske nok er noget af det fedeste, det er fastheden i huden. Altså det der, man begynder at fornemme, at nu går det sådan lidt... Ja, det kender vi jo ikke noget til, men du er god til at beskrive det. Ja, det gjorde jeg. Sådan, måske var jeg også lidt præget af den der fødselsdag, og sådan kiggede meget ekstra meget i spejlet. Men det synes jeg, fornemmer, at fastheden er blevet bedre. Fik du nogen kommentarer på din hud eller på dit udseende i det hele taget? Altså, jeg får kommentarer på min hud der hele tiden. Her på det sidste, faktisk. Så sent som i går, hvor jeg var til frisør. Hun er sidst 20'erne, min frisør, der hun siger, altså, du får da sprøjtet noget ind i huden, gør du ikke? Jeg siger, ej, det gør jeg så ikke. Ej, det troede hun. Altså, hun var sikker på, at hun havde fået noget Botox eller noget Restylane. Ja, hun var faktisk, det var Restylane, hun var over i, ja, det havde jeg nok. Men det har jeg altså ikke. Jeg synes lige, der er lidt en sport i at sige, hvor langt kan jeg egentlig komme med min hud på naturlig måde. Og det er jo både med tabletterne og hvad man ellers gør, hvad man ellers indtager og hvordan man plejer sig. Hvad gør du i øvrigt med din hud? Altså, er du god til at pleje din hud med cremer og sådan noget? Jamen, det har egentlig altid været. Jeg synes, det var lidt spændende, sådan, hvad der kom af ting og hvad man kunne gøre. Jeg synes, nu var jeg så heldig for nylig at møde Ole Henriksen, som jeg er helt vild med. Altså, jeg var ret starstruck, men jeg fik da åndsnærværelse nok til at høre, at han siger, at det handler også om at være flittig med sig selv. Altså, han har jo en fantastisk hud, en mand, der er sidste 60'erne. Men jeg synes, han har ret i, at han siger, at det handler også om at være flittig, fordi der er jo ikke noget, der kommer af sig selv. Nej. Det handler ikke om at stå en time hver dag, men at man lige sådan bliver sig tid og hygger sig med. Og jeg synes sådan noget som, at man får masseret produkterne ordentligt ind, frem for man lige hurtigt smører dem på, og så er man videre. Men det får det arbejdet ind i huden og giver sig selv lidt massage, det betyder også noget. Ja. Ja. Og selvfølgelig også, vil jeg sige, når man kommer op i årene, at man finder nogle produkter, der har nogle af de der virksomme stoffer. Ceramider, peptider, syre, antioxidanter, som man ved har en effekt på huden. Der er altså nogle ting i hudplejeprodukterne i dag, der kan lidt mere end bare give fugt. Og der hænger det jo meget godt sammen med det her med, at man også plejer huden indenfra. Ja, det gør det. Hvad bemærkede du i forhold til dine skønhedsrutiner, da du havde taget med det for eksempel 3 måneder? Havde du samme behov for creme? Havde du samme behov for samme mængde creme? Altså der, hvor jeg først og fremmest lagde mærke til det var på kroppen. Jeg synes, det er fedt at slippe for at bruge body lotion. Så du bruger ikke body lotion? Nej, det bruger jeg ikke. Nej, jeg har overhovedet ikke. Altså ikke engang skinneben eller noget. Der er ikke noget sådan tørhed nogen steder. Ikke engang efter en uge i syden, hvor jeg... Der blev jeg ikke sådan tør, da jeg kom hjem, som jeg ellers plejer at blive sådan efter en uge i solen. Så kan man godt, når man kommer hjem, lige sådan... kigge lidt på dem, så får de det der lidt grå og tørre, og det var der intet af. Så det var jo også et meget håndgribeligt tegn, vil jeg sige. Og så vil jeg sige generelt, når fugtniveauet stiger i huden, så suger den jo ikke på samme måde produkterne fuldstændig uhæmmet ind, så man kan måske spare lidt på sin... Lidt på cremen, det faktisk er serum, eller... Ja. Hvordan husker du, fordi det er sådan noget, jeg personligt synes er rigtig svært, det er jo 4 tabletter om dagen af dem her, ikke? 2 om morgenen, 2 om aftenen. Ja. Hvordan husker du det? Jamen, det tror jeg også har noget at gøre med, at jeg er blevet lidt mere fornuftig med alderen. Ja. Altså, jeg er blevet lidt mere struktureret. Så faktisk,
var jeg i forvejen blevet ret god til at tage vitaminer og fiskeolie, som jeg også tager. Som, altså jeg ved godt, der er meget diskussion om, hvordan sådan nogle ting de virker. Men jeg kan bare sige, at nu har jeg taget det i halvandet år, altså, hvor jeg har taget vitaminer, mineraler, fiskeolie. Og jeg har ikke været syg en eneste dag siden. Jeg plejer at være en masse hammerne for kølet 2 gange om året. Det har jeg ikke været. Ikke så meget som 1 dag. Så for mig siger det noget om, at det, har altså, det kan altså godt betale sig. Ja. Og når man nu i forvejen tager nogle ting, så er det jo ikke svært lige at smide 2 tabletter oven i puljen. Det kan godt lade sig gøre. Og de står fremme på køkkenbordet, vil jeg så sige. Fordi jeg har prøvet, jeg har flirtet lidt med Imidan de sidste 10 år. Og de har været hjemme hos mig, og de har boet nede i skuffen. Og der virker de ikke. Altså kosttilskud i skuffen virker ikke. Nej, cremer i skabet virker ikke. Det er ikke. Ligesom det der fitness abonnement, men det virker heller ikke. Bare at man har et fitness world kort, det er ikke nok. Nej. Man bliver nødt til at gå derhen. Nej. Jo. Men nu er det simpelthen lykkedes mig at få dem op på bordet og tage dem hver dag. Ja. Og jeg vil også sige, at hvis jeg en dag ved, at jeg ikke er hjemme om aftenen, så tager jeg bare alle 4 om morgenen. Ja. Det sker der altså ikke noget med det. Nej. Men generelt kan jeg godt lide bare at dele mine tilskud op i 2, fordi så er der ligesom en større chance for, at jeg får optaget noget mere af det, ja, når jeg deler det op, frem for at man ligesom får udskilt rigtig meget af det. Og den eneste forskel, der er på morgen- og aftentabletterne, det er... Jamen, det er det der lille kamilleekstrakt. Der er noget kamilleekstrakt i aftentabletterne, også igen for at gå ind og give en lidt mere rolig aften. Der ligger op til det, må man formode, det er derfor, vi gætter. Nu er vi jo ikke, teknikerne her, vi er ikke kemikerne. Ja. Hvis I vil vide meget mere om indholdsstofferne, så er det pigerne herude, og ser med det, der ved noget om det, og kan gå ned og fortælle om det her tomatekstrakt, der er i. Fiskekompleks og... der er i. Zink. C-vitamin. Ja. C-vitamin er jo meget ligesom... Det behøver vi kloge os på. Det kan. Nej, ikke i detaljer. Det tror jeg ikke vil være nogen god idé. Det her med, at skønhed kommer indenfra, kan man sige, det er jo det helt centrale tema her. Ja, det er det. Og det er jo sådan dobbelt tydelige ting, hvor man siger, ikke? Det kommer jo indenfra her med det, vi spiser. Ja. Og det er, altså, der er jo ingen tvivl om, at hvert eneste måltid betyder noget for vores krop. Altså, det tror jeg egentlig sådan i vores moderne samfund er en ting, vi har fået koblet os selv lidt fra på. At vi bliver tilbudt så meget og så mange mærkelige ting, som man dårligt kan kalde føde. Ja. Så vi har lidt mistet den der forbindelse mellem, at det faktisk hænger sammen. Alt det, vi tager ind, det bliver nedbrudt til små bitte mikropartikler, som bliver optaget i vores celler. Så selvfølgelig har det jo en betydning. Ja. Og jo mere det går op for en, jo mere kan man jo tænke over det. Og uden at være fanatisk, så kan man måske lige småjustere lidt hen ad vejen. Og det gælder selvfølgelig også for tabletterne. Ja. De virker jo også. Men skønhed indenfra, det er jo, så er jo tilbage, hvor jeg startede. Og det tror jeg også handler lidt om, at man, altså man har det godt med sig selv. Med andre selvfølgelig, men jeg tænker tit på, at jeg tror, at det gælder nok for rigtig mange af os der, men da man var ung, så havde man det der med, så var man ikke høj nok. At det hele var galt, ikke? Havde for store numse og for små bryster, og så var der det ene vej, og det andet vej. Skæve tænder. Ja, så ligesom alle fejl, ikke? Og så har man måske nogle år, hvor man har det rigtig fint med sig selv, men så skal vi da ikke til at begynde forfra, bare fordi vi begynder at få lidt rynker og lidt grå hår. Det skal vi have lov til at have. Det er slet ikke sådan, at jeg føler, at vi ikke må have rynker. Men at vi kan prøve at være den bedste udgave af os selv, ligesom vi altid har gjort. Men jeg tror også, det er vigtigt, at vi tænker positivt om os selv. At vi ikke taler os selv ned. Så der kommer skønhed også indefra. Ja. Du har en særlig, der altid taler dig op. Jeg vil ikke sige det. Jo, det synes jeg. Det er også vigtigt at have en person omkring en, som egentlig altid siger noget så til. Ja, og det er min svigermor, som er faktisk også et stort forbillede for mig. Hun er 83, og hun er i fuld vigør. Flot, sporty dame. Men hun er sådan en, altså, og det er ikke kun med mig, hun ser alt. Som jeg siger, Tove ser alt. Hun er virkelig, hun har øjnene med sig. Men på den gode måde, hun er aldrig ubehagelig eller negativ. Hun er bare meget sådan, hun giver komplimenter. Og jeg ved ikke, om I kender de der mennesker, der virkelig ser en. Jeg synes, der er meget langt imellem det, og som jeg har sagt før, så ville jeg jo ønske, at min mand han havde måske havde arvet bare det. Ja. Tove fik det hele. Men hun har siden august måned komplimenteret min hud hver eneste gang, vi har set hinanden. Hun ser simpelthen den der udvikling i min hud, og hun siger, nej, hvor ser det flot ud. Og hun sidder herude i solen og ser, at du har ikke makeup på, eller noget, som hun sagde i sommer, og din hud er bare så flot. Så det synes jeg jo faktisk er
en meget fin vidne til, hvad der sker med huden, ikke? Med en, der virkelig har øjnene med sig. Og som er så sød at sige det, men det er jo også en ting, vi kan være søde til at give hinanden nogle komplimenter. Og altså, vi må løfte os selv og hinanden op. Og det er jo også noget, det, jeg synes, jeg prøver på bloggen. Ja. En positiv ånd. Og prøver at give noget inspiration til mere glæde, mere... Ja, altså det er indefra og udefra, og der er jo rigtig mange ting, vi kan gøre for os selv. Og hvorfor skal vi ikke også gøre det? Ja, det er så rigtigt. Hvis vi her på falderet, vi skal summere op. Hvad er de tre gode grunde til, at man skal tage Prime Renew, eller hvad der nu passer til ens alder? Altså igen, det er jo svært at sige, at det bedste, jeg ved ikke, hvad det bedste er, men hvis jeg skal prioritere lidt, så vil jeg sige den der fasthed, man får, man får i huden, og det man måske ligesom kan stanse den der ændringsproces en lille smule. Hold rynkegården lidt nede, så fasthed, linjer og fugt. Og altså, fugt. Ja, man bevarer fugt, fordi der jo sker jo det, når fugten ligesom forsvinder ud af huden, så er det jo ligesom, det falder sammen, og man danner de her rynker. Ja. Så at man får øget kollagen og elastin danse i huden, det er jo fantastisk. Tak, Jeanette. Ja, det var rigtig tak. Godt. Har I nogle spørgsmål til Jeanette her på faldrebet? Ja. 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 Jeg kunne godt tænke mig, altså du har jo garanteret testet det her for IVD'en, ikke? Jo. Har du taget nogle før og efterbilleder, som er inde på din blog? Så kunne jeg godt tænke mig at se dig. Ja. Altså det ville jeg have. Det ville jeg rigtig god idé. Det ville jeg faktisk gerne have gjort. Okay. Men det... IVD'en synes faktisk bedre om, at man fortæller om sine oplevelser om det. Og det er ikke fordi, de ikke kan tåle at se billederne, men det der med før- og efterbilleder, vi ser alle steder, det er så svært, fordi det handler om lyset. Ja, ja. Der er så mange ting i det, og jeg tror, der er så meget fusk i det. Fordi jeg kunne sagtens lave før- og efterbilleder. Jeg kunne lave før- og efterbilleder til dig nu, hvor du bare vil sige, wow. Ja. Jeg prøver nogle gange at gøre det, og jeg tager også nogle billeder. Jeg tager nogle nærbilleder af mine egne rynker også, for min egen skyld, for at se, og jeg har faktisk også nogle, hvor man for eksempel kan se dem her. Men de var meget længere før, end de Men det man jo kan gøre, undskyld jeg afbryder, det er jo simpelthen fordi I også skal videre, I har et langt program foran jer. Det er jo, at man kan gå ud og få scannet sit hud, så kan man teste det her i 3 måneder eller 6 måneder, og så få en scanning igen. For de lyver altså ikke, de der scanningsbilleder. Men er vi nede under huden, det er rigtigt. Ja, men jeg vil bare lige sige, at generelt kan du finde masser af billeder af mig inde på bloggen, både med og uden makeup og ligner noget, der er løgn, og hvor jeg stylet op, og det hele ligger der. Så jeg vil sige egentlig, man kan jo bare godt gå tilbage og kigge. Fordi der er ikke noget egentlig, der er, sådan, er skjult på nogen måde, men det der med at sætte de der før- og efterbilleder op, det er rigtig svært. Det er det, fordi du simpelthen næsten ikke fotograferer det ordentligt. Vi ser klokkepigen derude, og vi har givet en tak. Tusind tak, fordi I kom forbi. Rigtig god fornøjelse.